Is it a Thursday night? As my key deal, and he keeps it aside. When the shot fired, when his deep feel started their wounds, starts to spread. Then she gloves home, where's my key deal? So koncerten. Tidligere var det vinter. Men det forår. Der er flere grunde. Jeg vil nævne to. Den ene grund står her. Det er Pernille, fordi hun var jo med i vinterrevyen. Og den måtte vi vente på. Så Pernille Skrøder er vores første solist. Ja, ja. Vi ventede som sagt på hende, og det har vi ikke fortrudt. Men den anden grund, for at gøre det kort, det er, at vi håbede, at forårsværet kunne gøre, at disse mødige, aldrende læger kunne blive kvikke. Men det er smut, tror jeg. Det er smut. Ikke alene var det, forår. Det er forår. Og vi har fået uden Pernille. Mirabel er de to andre solister. Der bag Pernille, en af verdens førende, ja, ikke for mig, saxofonister, Jesper Thilo. Og her er spot bag mig, en af verdens førende, og jeg kan aldrig finde ud af, hvad jeg skal sige, trombonister eller træk-bassonister. Bare du verdens førende, så er det godt. Og det er Ole Fæsser Lindberg, som er med for 25 år. Vi har spillet med ham i 100 år. Han er altid med. Hjertelig velkommen. Vi håber, I kan få en god eftermiddag. God forår. Jamen, man må sige, Doc, du har ordet i din magt, det har du. Der er ingen, der kan snakke som dig. Nej. Bare du var lige så fyldt med recepterne en gang imellem. Nå. Vi skal videre i programmet. Vi skal ikke have sådan en masse pjat og ballade og snikknap herovre. Vi skal videre i programmet, og det skal vi med den, der hedder Nevertheless. Okay, så gør vi det. Nå, skal vi tage det ind i guld først? Skal vi gøre det? Nå, okay. Det, ja, det var mig, der var hoppet en gang. Du har ikke fået pillerne, det er det. Er det fordi, jeg ikke har fået pillerne? Ja.
Det kan godt være hårdt for en bil, der snart runder at starte hjørnet her. Ja. Ja,
Jeg bliver rundt og rundt, ja. De sidder så lidt anderledes, end det gør på dig. Men det kan vi tale om bagefter. Ikke? Ja. Jeg vil egentlig bare sige til dig, søde nok, at jeg er simpelthen så glad for den præsentation, du gav af mig lige før. Fordi det der med præsentationer, det er jo noget sjovt noget. Og for efterhånden nogle år siden, der var jeg ude for... Altså, jeg skulle ud og underholde til sådan noget juleafslutning på et plejehjem. Ja, det ved jeg så ikke, hvorfor I kommer i tanke om det. Det var et eller andet, der sagde i hovedet på mig der. Nå, jeg skulle underholde det på sådan en eftermiddag på et plejehjem, sådan et aktivitetscenter til deres juleafslutning. De havde haft sådan en kæmpe julemarked, og så skulle det hele slutte af med en solist senere sent på eftermiddagen, og så var det slut. Jeg skulle sådan ligesom være rosinen i pølseenden. Og det er ved at være nogle år siden, det var der, hvor finanskrisen sådan rigtig havde bidt sig fast, og alle gik og tænkte på pengene og sådan noget. Så jeg indrømmer sgu gerne, at da jeg blev bookede, altså da de ringede og spurgte mig, så gav jeg altså lidt rabat på prisen. Det gjorde jeg sgu. Jo, for jeg vil gerne underholde. Jeg kommer derud. Og så er der en meget, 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 meget nervøs forstander for det her plejehjem, der skal præsentere mig. Og han var simpelthen så nervøs. Altså, det står jo heller ikke nogen steder i hans ansættelsespapirer, at han som plejehjemsforstander skal kunne gå op på en scene og tale som plejehjem. Det kunne han heller ikke. Han var meget, meget nervøs. Og han går så op på scenen og skal præsentere mig. Og han siger, ja, nu er vi så kommet dertil, hvor vi skal have det store afslutning på vores julemarked. Vi skal have en fin solist. Vi er vant til at have mange fine solister. Vi har jo haft Dresinebanden og Hælderlita, Heidegård, Tove Hyggaard og Tony Landi. Men alle ved jo, at pengene er blevet mindre, så her kommer Pernille Skaar. Så jamen til det, der kan vi bare sige nevertheless. Ikke? Vi tager det. Never.
but nevertheless I'm in love with you. Thank you.
Både Jesper og Jesper har jo spillet to mennesker allerede. Ja, skal vi sige det. Vi er nået til det sted, hvor vi skal præsentere den fjerde og sidste solist. Den største. Den største? Ja, i hvert fald lidt og højdemæssigt. Vi har spillet ham før. Jeg er ikke rigtig klar over, hvor vi har taget igen. Men nu kommer Flemming Høj, mine damer og herrer, tag af den imod. Jeg kunne godt lide Pernilles, det hun fortalte om den præsentation der med plejehjemmet. Jeg har spurgt jo noget næsten, ej ikke helt identisk, men det var en gang jeg skulle spille med bassisten Hugo Rasmussen. Ham kender jeg godt, det har med store røde hår. Ja, nu er det vidt. Men vi spillede meget sangen for mange år siden, og vi kom ud på et ældrecenter på Tuborgvej i København. Det var en ny, meget ny, meget nervøs centerleder, der skulle præsentere os. Og så kommer hun ud bag ved tæppet, og så siger hun goddag og velkommen. Jeg er ny her på stedet, og jeg har den store fornøjelse af, at jeg skal præsentere jer. Jeg skal bare lige høre, hvad I hedder. Ja, siger jeg, det er en skide god idé. Jeg hedder Flemming Krøl, og det er Hugo Rasmussen. Ja, jeg går ind og ser, hvordan det går ind i salen, og så kommer jeg tilbage igen. Hun gik igennem kigget, kommer ud og siger, ja, nu er vi, nu er vi klar. Så jeg går ind og præsenterer jer lige nu. Er I klar? Ja. Må jeg godt lige få navnet en gang til? Stadigvæk, når vi prøver på Hugo Rasmussen, så kigger hun ind. Så mine damer og herrer, jeg vil gerne præsentere aftens underholdning her, og kommer Fredrik Krøl og Hugo Svendsen. Det ser jeg faktisk. Og så skete der noget, og det plejer jeg aldrig at fortælle det her, men det vil jeg så gøre i dag. Fordi nu skete det ganske forfærdelige for os, fordi da tællet så gik, det var sådan en gul til nervøst fløjens tælle. Vi vidste ikke rigtigt, hvad vores publikum var. Og Hugo, han har en meget, meget smittende latter. Så da hun siger, Fredrik Krøl og Hugo Svendsen, så gik tællet. Og publikum, det var hjerte-lunge-patienter, der sad med hjerteskab. Der var nogen, der havde vand i hovedet, der havde meget store runde hoveder. Så gik vi er klar. Nå, der er sgu da ikke nogen af jer, der har vand i hovedet i hvert fald. Så lad os nu gå videre med en klassiker. Basic Street for en tone. Ja, yeah. En tone. En tone. Du kommer så langt. Den kommer her. Why won't you come along with me? To the Mississippi. The fans that meet us, our friends are there to greet us. Sorry. Well,
mountains free and dear. Best folks always dream.
Et nummer til. Ja. Vi går over på den anden side af gaden. Ja, det er rigtigt. Hvor solen skinner. Ja, det er rigtigt. Men altså, jeg skulle lige... Jesper var med på nogle af de første grammofonplader, jeg lavede i 70'erne. Ja. Det var altså. Og det var sådan noget, som jeg lavede, inden jeg begyndte at lave revy. Så synes jeg, at det med at lave revy, det var skideskægt. Og det hele det startede op i Hanstholm 1979. Der var jeg oppe i 4 år. Der havde vi en vane, at vi inviterede byens ældre borgere til vores forpremiere. Så kunne jeg se et af årene, jeg kan ikke huske, hvad det pludselig under forestillingen kan jeg se, der står et flag nede bagved, og så tænker jeg, hvorfor flag står der flag der? Så da forestillingen var forbi, før jeg fandt en dame, der med det gør, så siger jeg til hende, hvorfor står der et flag dernede? Så siger hun, jamen det er vores alderspræsident, mor Karen. Hun fylder 90 år i dag. Og jeg synes, jeg vil gå ned og sige et eller andet til mor Karen, så jeg siger bare, mor Karen, tillykke med de 90. Jeg vil håbe, at jeg kan komme og synge for dig, når du fylder 100. Så kigger hun på og siger, åh, skulle du ikke det, Flemmen? Du siger, skulle du sunde, Flemmen? Thank you.
Vi har en ung dame stående og venter. Og venter. Hun venter på at komme ind. Og vil gerne synge med Drej Drej. Nej, altså Drej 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 Drej. Den tager vi nu. Ja. Så er der pause. Så er der pause. Der er pause. Der er pause nu. Vi er aldrig kommet for sent til en pause. Thank you.
travel back to where you belong. You're looking swell, darling, I can tell. Darling, you're still glowing, you're still growing, you're still growing strong. Feel the room swing and the bang. Og under prøven, der kom der en mand ind og satte sig i
bærest i lokalet, og normalt så går man ikke ind i en teatersal, når der er andre, der prøver på en forestilling. Eller. Det gjorde John, og der var ikke nogen, der smed ham ud. Og da vi så var færdig med prøven, så siger han, Flemming, kom ind, kan tale med mig. Kom ind i krogen. Så gik jeg med ham derinde, så sagde han sådan, det der skal du gøre, du skal ikke gøre sådan mere, så skal du lige det. Han lærte mig en fandens masse ting. Han var et fantastisk menneske. Han var kun et dumt svin over for én, og det var sig selv. Han blev kun 48 år, han brændte sit lys i begge ender. Men John er jo en af dem, som har formået, altså i popindustrien i Danmark, at han ikke er de eneste, der har skrevet en eller flere evergreens. Hvornår man skrev en evergreen? Ja, det ved man, når der er gået 40 år. Men man søger stadigvæk John Mogensens materiale, og her kommer et eksempel. Det var Bjarne Litter, som lancerede den her sammen med Papa Boo, og I kender den jo godt. I har jo også. I har alle sammen siddet på værelsen. Ja. Thank you.
Hvor gode gamle ven. Ole Tesser Lindgren. Jeg kan huske det. Han hedder Hæftig Jazz. Det er fra de unge dage. Vi har lige det problem med lyd på. For højt, piano. Piano for højt, ja. Ja, nu var det for så vi er desværre nødt til at være med. Vi har en pianist, der er i øvrigt ikke træt i 14 år. Hvad siger I så? Så bliver man konfirmeret. Thank you.
igen for Fylo. Og det var, jeg skal have skrevet det her nummer. Og du kan huske det. Efter det. Ja. Se, vi skal tilbage til damerne. Damen. Der kommer hun. Hun kommer nu. Vi skal synge. Ja, det skal vi. Kan du huske det? Ja, ja, jeg siger bare, om vi kan huske det. Det er så meget, hun synger. Det er noget med, I can't come to give you anything but love. Ja, I can't give you anything but love. Jeg starter lige med at flytte det her stativ, fordi sådan et lille nips som mig, jeg kunne godt sådan gå hen og blive helt væk fra jer. Det synes jeg lige er lidt ærgerligt, men tænk for mig. Beklager den dårlige lydkvalitet. Så der. Nu hvis jeg troede, at nogen af jer, der sidder der, som kan have problemer med at se mig en gang imellem på grund af det her. Hvad skal man gøre? Hej, Magdalene. Ja. Og du vil have medium op? Ja. Ja. Se, jeg fik lov at bestemme. Thank you.
Vi skal i gang med det. Ja, den skulle øve lidt mere på i forhold. Ja, nå, er du lidt på lige nu, jeg? Skal vi prøve? Ja, vi skal prøve. Den 66. typen er gaden. Den 66. Room 66. Det er meget specielt, sagt. Thank you.
Still on Blueberry Hill.
skal jo synge en titlen. Ja, men det er så over, det er første gang, jeg skal synge den. Ja, det kunne vi godt høre, da vi ja, var. Ja, yes, det er jo den er svær, den er på italiensk. Ja, ja, det er jo med svag syfisk, kan du sige? Altså. Skal vi prøve? Ja, det er ja, det er Otto. Det er Otto, og det er ja, det er det, sagde jeg. Værsgo. Det er Otto Brandenborgs gamle hit. Jo. Jo. Og jeg er den mand, der sagde ja. Og han er, at Otto han har altid været et af mine meget, meget store idoler. Og det har vi jo alle sammen. Vi har jo alle sammen et idol. Så jeg kan huske, jeg blev født på Frederiksberg i 1964. Og min mor, hun lå på fødeklinik sammen med fru Jonsen. Og fru Jonsen, hun fulgte mig. Min mor døde for mange år siden, men fru Jonsen, hun døde først i her for et år. Så hun kom ned i min revy hver sommer, og så stod hun sådan, til 10 meter fra den meget lovkom med bus. Kan du kende mig? Ja, fru Jonsen, jeg kan godt kende. Hun var min største fan, og hun har givet mig det største cadeau, fordi efter jeg havde været TV første gang på Musikalske Venner i 73, så skulle jeg optræde på restaurant Gønge, høvedækken i Solrød Strand. Og fru Jonsen og mor, de kom om eftermiddagen, fordi vi gerne havde en god plads. Så de sad og spiste et stjerneskud. Og så arrangerede han lige at flytte rundt på møblerne, for at der skulle være plads til underholdning om aftenen. Så sad der en fuld mand i baren og siger, Hedder fremskæverne, hvad hedder det, laver du med de møblerne? Jamen, der er underholdning i aften. Underholdning hvad, mand? Jamen, det er Flemming Krøg, der kommer under. Flemming Krøg. Det helvede Flemming Krøg. Så sagde fru Jonsen, kender de ikke Flemming Krøg? Kender de heller ikke H.C. Andersen? It is time to say goodbye to Napoli. Throw it up to Mr. Donizetta. Did I know about the Mediterranean Sea? In the morning, Senorita, we go walking. Where the mountains and the sand come into sight. But in the new dew, the sharper seven linger. Why a fire of anger for your finger? In the meantime, let me tell you that I love you. Bonasera, señorita, kiss me goodnight. Bonasera, señorita, kiss me goodnight. But up on the sun, up on the day, up on the day, up on the sun, up on the day. Bonasera, where the mountains and the sand come
for. Vi er nået til vejs ende. Yes. Selvfølgelig har vi lige en afskedssang. Vi skal slutte med den sædvanlige. Skal vi ikke det? Nej, det synes jeg. What a wonderful world. Nå, det er dagen. Der er noget galt med dagen. Vi har en lille afslutning.
Fra anden verdenskrig. Det er ikke ret meget jazz, men det er en sød lille sang. Og det er måske også et ønske. Hvem ved? We will meet again. Du må give mig hjemme til den. Thank you.